I dag er en anderledes dag. Den er stadig lige så speciel som alle andre dage. Som et snifnug er det. På afstand ser de ens ud, men når man kommer tæt nok på, vil man lægge mærke til finesserne. Ligeledes når man kigger på Seppi og Jakobs hjem fra afstand, vil man tro, at det er lige så ens, som det var dagen inden. Men lige så snart man kommer ind, vil man lægge mærke til, at der er noget anderledes ved den. Det lader til, at Jakob er forsvundet. Seppi er tydeligvis oprørt, men heldigvis går der ikke lang tid før, at Aske ankommer. Jeg er så glad for, at du er her. Du har ikke set ham. Ja, prøv. Jeg ved godt, der er Jakob, I er blevet gode venner, men nogle gange så kan Jakob godt lide at være lidt en drama queen. Hvad mener du? Altså, han kan lige være center for opmærksomhed nogle gange. Har du prøvet at kigge ind på hans værelse? Han ligger sikkert bare under sengen. Aske, jeg tror ikke, Jakob er under sengen. Ironien er selvfølgelig ikke tabt på mig. Og da jeg kom ind på Jakobs værelse, han er min bedste ven. Der går heldigvis ikke lang tid, før Sara ankommer for at hjælpe Seppi og Aske med at finde Jakob. Det ses tydeligt, hvor vigtig Sara er, når det kommer til at trøste sine venner. Men nogle gange er det ikke nok. Derfor har politiet sendt deres bedste mand på sagen. Kriminalinspektør Ejgil Tage, berømt for sin Mind Palace-metode, der gør ham i stand til at huske alt, bare ved at forestille sig det i sit hoved. Er det her sted, hvorfra offeret forsvandt? Det tror vi, her kriminalinspektør. Er det sådan, så man kan se, hvor offerets værelse? Selvfølgelig, her kriminalinspektør. Den er vej. Læg godt mærke til den måde, Ejgil Tage observerer lokalet. Det er nu Ejgil Tages Mind Palace-metode kommer i brug. Alting herinde fortæller en historie. Men der er nogle historier, der er mere spændende end andre. Så det handler om at finde frem til, hvilken historie, der er mest kød på. Det er spændende. Hvad er det her, kriminalinspektør? Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, at lige præcis denne CD er et meget vigtigt spor. Hvor vigtigt skal jeg ikke helt kunne sige endnu, før jeg har foretaget en dybdegående undersøgelse. Er der noget, vi kan gøre, her kriminalinspektør? Hvad siger I til, at jeg gør jer til specialbetjente? Du kan regne med os, her kriminalinspektør. Hej venner. Godt at se jer. Må jeg byde på noget svejserkaffe? Ellers tak, Magner. Seppi, hvis der nogensinde er noget, jeg kan gøre for dig, hvad som helst, så skal du bare sige til. Hvis ikke det havde været for dig og din svejserkaffe, så havde jeg sgu nok brændt det her sted ned. Jeg har kørt død i min mundane tilværelse. Jeg tænkte tit til mig selv, hvad har jeg at leve for? Altså, et værtshus, der er ved at gå ned om og hjem. Så kom du og din drinksmenu. Ja, Karl, det tak dig nok. Tak. Magda, jeg er bare glad for at kunne hjælpe nogen, der havde brug for hjælp. Og det har du i hvert fald. Jeg går videre i 3. omgang i drinks og boksning. Men Magner, grunden til, at vi er kommet, er, fordi Jakob er forsvundet. Og vi tænkte, måske har du set ham her? Jakob er forsvundet. Og ikke så godt. Men jeg har ikke set ham siden hans sidste vagt, hvor han sad og græd ude på toilettet. Magner, har du nogen idé om, hvor han kan være henne? Jeg vil ønske, at jeg kunne hjælpe jer venner, men jeg prøver altid at undgå Jakob lidt. Han er så kedelig og mundan. Jeg kan ikke føre en samtale med ham. Det behøver du ikke at sige 2 gange. Tak, Magner. Hej venner. Hej.
Hey, Nikolaj. Hej venner. Godt at se jer. Hej, det er godt. Nu skal du høre, Nikolaj. Vi har mistet Jakob. Vent lige lidt. Okay, vi venter lidt. Altså, er Jakob forsvunden? Jakob, som altid følges med jer. Ja, den er god nok. Vi har let alle steder. Jeg har ikke set ham siden festen. Jeg håber ikke, der er sket ham noget slemt. Det håber vi heller ikke, Nikolaj. Det er derfor, vi er ude og lede efter ham. Hvis Jakob er forsvunden, så vil jeg gøre, hvad jeg kan. Det er virkelig godt at høre, for vi har prøvet snart alt. Jeg ved, hvad vi kan gøre. Uanset hvad, så kan I regne med mig. Jeg kigger efter ham herover. Senere på dagen er Seppi og vennerne i gang med et initiativ, der muligvis skal finde Jakob. Hej. Du har set ham, så please ring til nummeret. Ja, det skal jeg nok gøre. Seppi, jamen... Han er virkelig hjælpsom, og han er sådan en af de gode. Han er omsorgsfuld, og han er anderledes. Han er sådan en helt for sig selv, og det her det er faktisk et virkelig godt initiativ til at finde Jakob nu. Nu tror jeg faktisk, vi har en reel chance for at finde ham. Det håber vi alle sammen, Sara. Der, hvor jeg kommer fra, der har vi en tradition for at hjælpe hinanden med at finde forsvundne venner. Så hvis I ser Jakob, så ring på telefonnummer. Mit navn er Aske, og hvis jeg ser min ven Jakob, så please ring til nummeret. Senere på aftenen har Seppi inviteret Sara indenfor til en betryggende samtale. Det er vigtigt for Seppi at være der for sine venner i denne trængetid. Er du okay, Sara? Det ved jeg ikke. Jeg har bare været så vred på Jakob. Og selvom vi ikke er kærester længere, så holder jeg jo stadig ham som en ven. Han kan bare være så dum nogle gange. Jeg er sikker på, at alt nok skal løse sig. Hvordan kan du være så sikker på det? Nogle gange kan man ikke være andet end sikker. Lige så sikker som jeg er på, at Jakob vil komme tilbage. Lige så sikker er jeg på, at din skønhed vil vare for evigt. Det er det smukkeste, nogen nogensinde har sagt til mig. Godnat, Seppi. Godnat, Sara. Sov godt I to. Dommens time er inde, og Ejgil Tage er kommet frem til en konklusion. Ved I, hvad det her er? En CD? Den selv samme, jeg fandt tidligere. Men ved I, hvilken kunstner det er? Nej,
Hvem? Det er The Sunny Beards. Det fortæller mig en ting. At Jakob godt kan lide musik. Men hvad har det med noget som helst at gøre? Har I hørt om Zeitmyr Festival, Skandinaviens største musikfestival? Kunne det ikke tænkes, at Jakob er taget derned i god tid for at ligge i kø og få en billet? Hvor er det bare typisk Jakob bare at skride på den måde, og så sidder vi andre bare her tilbage og er helt vildt bekymrede. Så fordi han sidder på musikfestival. Det er fandme ikke cool, det der. Jeg bebrejder ikke Jakob noget. Selvom det selvfølgelig ikke er fedt, at han har skrevet på den måde, som han har gjort. Jeg kan ikke forstå, at Jakob har kunne være så egoistisk. På samme tid kan han jo ikke gøre for de selvdestruktive, svage hormoner, der forvirrer hans lille hjerne. Tusind tak for din hjælp, herre kriminalinspektør. Modtag den her halskæde som tak. Hvad er det for en halskæde? Der, hvor jeg kommer fra, har vi en tradition, at hvis nogen hjælper nogen med at finde en forsvunden ven, så giver vi dem venskabshalskæden. Det skal jeg huske på. Mange tak. Det lader til, at selv lovens lange arm kan blive rørt. At det skal nok gå alle sammen. Så længe vi har hinanden, skal det nok gå. Det lader til, de 3 venner nok skal klare den. Farvel, Jakob. Håber, du får en fed festival.